Interesserer du dig for erhvervsejendom, så er der god grund til at følge med her. Mit navn er Jakob Lefevre, jeg er erhvervsmægler i State Concept. Vi befinder os i dag i Indre By, tæt på Nikolaj Kirke og Nikolaj Plads, hvor vi skal præsentere butikslokaler til afståelse i en fredet ejendom, som ligger lige her. Jeg vil som altid invitere jer med på en lille fremvisning, og det er denne vej.